Biodiversitet er det mylder af liv, der findes overalt på kloden. Fra mikroskopiske alger til store pattedyr og de områder, de lever i. Desværre forsvinder arter og levesteder med rekordstor hastighed. I Europa er knap en fjerdedel af alle pattedyr, padder, krybdyr, fugle og sommerfugle truet. Naturen giver os ren luft, drikkevand og ikke mindst livskvalitet. Naturen forsyner os også med fødevarer og lægeplanter. Men menneskets jagt på tømmer, råstoffer og animalske produkter ødelægger skovene og efterlader verdenshavene og kontinenterne med stadig færre vilde dyr og planter. Også klimaforandringerne og et intensivt landbrug bidrager til arternes uddøen. Heldigvis reagerer naturen positivt, når vi stopper ødelæggelserne. Dyrker jorden bæredygtigt, genopretter ødelagte økosystemer, giver mere plads til vild natur og nedsætter vores forbrug. Det kræver politisk vilje og pres fra borgere og grønne organisationer. Men først og fremmest kræver det, at vi hver især tager ansvar. Vi skal forbruge mindre, købe bæredygtigt og spare på energien. Kun i fællesskab kan vi stoppe tabet af klodens dyr og planter.